Her er vores 4068 telefon så. Og i standard hvilestilling vil den stille sig på den personlige side. Den her telefon er nu konfigureret i systemet, således at en agent kan logge på. Og måden jeg kan se det på, det er, at jeg går hen i menutabben, og hernede ved at scrolle ned i displayet, har jeg fået en log på-taste. Men jeg trykker på log på nu, og det er det eneste, jeg skal gøre nu. Jeg er logget på, jeg skal ikke vælge hvilken gruppe, jeg skal ikke vælge hvilken agent jeg er. Det er prækonfigureret det hele, og nu er agenten tilgængelig. Når man er logget ind, så får man sådan en CC Call Center fane her, og vi kan bladre rundt mellem dem, og så inde på CC-fanen igen. Herinde er de call center specifikke funktioner lagt ind. Og hvis vi tager den første, som er wrap-up efterbehandlingstid. Man kan manuelt trykke på efterbehandlingstiden, og så er den lige stå nogle sekunder, og så forsvinder efterbehandlingstiden igen. Efterbehandlingstiden er forskellig kan være forskellig i hvert fald fra hvilket hovednummer kunden har haft ringet ind på, om det er salg eller service. Det kan også være det samme, det kan man sætte op i systemet, som man vil. Køinfo har vi herovre, og under køinfo, der har mange, der står vent lige nu, maksimum ventetid, gennemsnitsventetid, hvor mange der er ledige, hvor mange der er optaget, og hvor mange der er logget af. Der har vi under køinfo. Privat info, hvilken fysisk telefon man er logget på, og hvilket agentnummer man vel har. Der er sådan lidt personlig info der. Udmeld, jamen det er til, hvis man skal til pause eller noget andet, så kan man udmelde sig, og man kan sige lunch, man kan sige meeting for eksempel her, det kan man selv sætte op, det bliver programmeret i systemet, både om det skal være en dansk eller en engelsk tekst, og nu er udmeldt. Udmeldt betyder, at jeg stadigvæk er logget på callcenteret, men udmeldt af callcentergruppen. Det vil sige, lige nu kan jeg godt modtage personlige kald, altså kald direkte til agenten, men kald til callcenteret vil jeg ikke modtage. Og det kunne være for eksempel, hvis jeg lige skulle en halv time skulle til frokost, eller hvis jeg lige skulle sidde og lave noget andet arbejde, og folk stadigvæk skulle ringe direkte til mig, så er jeg nødt til at udmelde mig, og så modtager jeg ikke callcenterkald, man kan stadigvæk modtage direkte kald. Lige nu står der faktisk her, at den her processing group, den er autolog. Det er fordi, jeg var den eneste tilbage i gruppen. Det kan være sat lidt forskelligt op. Det kan være, hvis man er den sidste i gruppen, man ikke kan få lov til at udmelde sig, så siger systemet, du kan ikke få lov til at gå til pause, før der kommer en anden agent, som er meldt på systemet. Jeg trykker lige udmelde væk, sådan. Og nu er jeg klar igen. Nu kan jeg modtage direkte kald, og jeg modtager også gruppekald til callcenter. Det vil sige her så, det er et kald, der kommer ind. Og jeg kan se, det er, der bliver en ring ind på en pilot, og her vil der stå så salg, eller lager, eller tøj, eller hvad der nu end er skrevet ind, som det hovednummer, som kunden har haft ringet ind på. Og jeg kan selvfølgelig også se kundens A-nummer. Besvar opkaldet. Nu er jeg i samtale, og de første taster, jeg møder her, det er nogle callcenter-specifikke taster. Hernede, hvis jeg går ned en gang, så kan jeg se min banke på, min sende DTMF-toner, og hvis jeg ønsker at parkere den lokalt på apparatet, eller ønsker at parkere den ude i centralen, så jeg kan trække den ind fra et andet apparat. Det er ganske almindelige telefonifunktioner. Vi går en tand op, så har jeg kan lave et nyt opkald, hvis jeg ønsker at lave en trepartskonference med nogen. Køinfo, som vi så for før af os, med gennemsnit, med mange, der står i vent, og maksimum ventetid, gennemsnit ventetid, mange ledige, der er i gruppen, og mange, der er optaget, og mange, der er logget af. Og jeg kan kalde overvågen supervisoren, som jeg viste før. Når man ringer til supervisoren, så kan man gå ind og lave en trepartskonference, og supervisoren jeg kan stille kaldet om til supervisoren. Jeg kan som agent også trykke på den hedder hjælp. Hjælp ringer også til supervisoren, til overvågen. Det er sådan set det samme. Forskellen på hjælp er, at når jeg trykker på hjælp, så bliver det en diskret indlytning. Det vil sige, at kunden, der har haft ringet ind, ved ikke, at jeg har taget supervisoren, teamlederen med ind over. Det er hvis for eksempel der er en, der er lidt uhøflig eller noget andet, eller ønsker hjælp til en eller anden given situation, hvor jeg er i. Så kan jeg her trykke, og så ringer den over hos min supervisor, og så kan supervisoren svare den. Og sige, okay, jeg ønsker lige at lytte ind. Så står der så, og det kan den person, der ringer ind, ikke høre. At nu er supervisoren med ind over og kan lytte ind og kan faktisk fra sit apparat har nogle knapper, hvor man kan gå ind, og så kan de overtage samtalen, eller de kan sige nogle ting, eller det kan supervisoren så sidde i baggrunden og styre. Så det var sådan set forskellen på supervisor og hjælp-knappen. Og så har vi selvfølgelig vores log A-knap, trykker her, og så er man logget af systemet igen, det vil sige, at man kan hverken tilringes på sit agentnummer, altså sit direkte nummer, eller man er heller ikke med i callcenter, altså nu er man logget helt af.